er blevet væk fra flokken. Og derfor er den godt. Du kan se, den er hen mellem benene. Hvor er flokken henne? Der er ingen af dem, der svarer. Godt. Sådan. Det er sådan helt jo. Den er blevet væk. Det var det, Alberts far han fortalte om i går. Det var Den går til den. Den kan I ikke snakke med. Det er en kalderbrun, eller hvad? Ja. Og så kommer de andre. Det er jo den grå, der stod der. Men nu er de... Jeg var så bange. Lille yng.